Jeg har først været 12,5 år i Mongolik, som var en mine ved Umanak. Der har jeg været i 12,5 år, der var så en personalchef, der var kommet til Thule dernede fra. Og da han hørte, at jeg havde sagt op dernede, så ringede han med det samme. Jeg tror, jeg har været hjemme i 3 uger, om ikke jeg var interesseret i at komme til Thule. Og det mente min kone ikke, jeg var. Fordi nu har hun ikke haft mig i 12,5 år, så nu synes hun, det var på tide, jeg blev hjemme. Men det var kun 1,5 år svarighed, så det kunne jeg godt lige prøve at toppe her, for vi var også lige flyttet, og der skulle du penge til. Så jeg fik 1,5 år op til at begynde med, men det gik jo ikke ret lang tid, for fik jeg at vide, at jeg kunne godt blive heroppe lidt mere end 1,5 år. Så var det så lige rundt der med hende derhjemme også, og så blev vi enige om, ja, men det kunne jeg så også godt for at hun kunne også se, at der kom flere penge, der ville gøre, hvis jeg var derhjemme. Og så, jamen, så lige pludselig så var der gået 1 år. Og inden for de første 10 måneder, der kom jeg så op på radaren. Og der gik jeg op som dagmand i 1 års tid. Så det sidste, så sagde jeg, altså, jeg gad ikke gå som dagmand, men jeg ville hellere køre på vagthold. Og det gik så med til, så er jeg gået på vagthold op siden. Næsten 25 år derovre.